Ny dag, ny reaction, mine damer og herrer. Velkommen tilbage endnu en gang til kanalen. Og i dag skal vi reagere på top 10 mest hadet spillere of all times. Vi kan se på skærmen her, Non-Stop Football, en kanal, vi har reageret på et par gange her på det seneste, som jeg faktisk synes har lavet nogle virkelig fede videoer og nogle lister, hvor der rent faktisk er noget commentary indover. Jeg kan lide det, så jeg skal vi ikke bare, eller lever det, jeg skal lige sige, der er link til videoen i beskrivelsen, så er det selvfølgelig big up, come on. Og ja, skal vi bare komme i gang. One of the best feelings in football must be scoring a goal and hearing thousands of fans chanting your name. Some footballers are more used to hearing abuse from the crowd though. Here are some of the most hated players ever. Jeg kan lide det, come on. Luis Suarez. Ikke overraskende. There's no doubt Luis Suarez is one of the best strikers of his generation. But for all of his brilliance, he's also one of the most despised players around. Suarez has bitten not one, not two, but 3 opponents during his career. Incredibly. Overvej, at du casually bare kan sige, at Suarez har bidt 3 spillere i sin karriere. Det er bare sådan, altså Suarez har bidt en spiller, det er i sig selv sådan lidt sygt, at man tænker, når han har bidt en spiller, Jesus Christ, han har mærket 3 spillere 3 gange! What the fuck? Jesus. He's been banned for 26 games for sinking his teeth into the flesh of fellow players. Yep. The thing is, those biting incidents aren't even the most controversial of his career. Præcis. While playing for Liverpool, Suarez was found guilty of racially insulting Manchester United left back Patrice Evra. As if that wasn't enough, Suarez is also a serial diver. Fair play to him though, he can recover from injury really quickly. Det er så sygt det der, man. Sergio. Og vi glemmer sådan helt en af de største, hans redning på stregen med hænderne mod Ghana, VM 2010. Nej, altså Suarez er for mig klart den spiller, jeg havde allermest. End of story. Jeg synes, han er forfærdelig. Altså, jeg skal lige sige, klart en af de bedste angriber for all time. Han er fucking fantastisk. Han er vanvittig god. Men han er et kæmpe svin. Altså, jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg ikke kan fordrage ham. Som menneske, som person. Altså, jeg synes, han er et forfærdelig menneske. Men anden snak, Sergio Ramos, han er også et kæmpe shithouse. If you're a Real Madrid fan, you'll love Sergio Ramos. Pretty much. He's an excellent Ramos er en af de der spillere, hvor hvis han spiller for din klub, så elsker du ham bare. Defender who's won multiple trophies with the club. If you're not a Real Madrid fan, well, you might have a different opinion. Yep. Man kan netop sige samtidig, han er så også, hvis han er den spiller, hvis han ikke spiller for din klub, så synes du, han er et kæmpe svin. With 26 red cards, Ramos has been sent off more than any other player in La Liga. Yes, he's one of football's most notorious bad boys who loves to stick the boot into his opponents. Madrid supporters love his swaggering arrogance, but it rubs other fans up the wrong way. Liverpool supporters have particularly strong beef with Ramos after he injured Mo Salah in the 2018 Champions League final. Yep. Joey Barton. Forståeligt nok. Og Joey Barton! Unlike Luis Suarez and Sergio Ramos, Joey Barton was never a world-class player. Så jeg skal sige, at jeg elsker, at vi har haft sådan Luis Suarez, en af de bedste angriber of all time. Sergio Ramos, en af de bedste, hvis ikke den bedste forsvarsspiller of all time. Joey Barton. Ja, Joey Barton. He's probably more famous for being hated than his actual footballing. Straight face. One of his han er kendt, fordi saw the midfielder stub a cigar out in the eye of a youth teamer on a night out. Stay classy, Joey. A few months later, he was sent home from Manchester City's pre-season tour of Thailand for assaulting a 15-year-old. Another time, Barton assaulted a teammate in training and was given a 4-month suspended prison sentence. Man har fået fængselsstraf. Cleaners weren't just off the pitch. While playing for QPR against Man City, Barton elbowed Carlos Tevez, kicked Sergio Aguero, and tried to headbutt Vincent Kompany. Ja. Han fik rødt kort den kamp. Det var faktisk den kamp. Jeg ved ikke om det er den kamp, hvor jeg er rimelig sikker på, det er den kamp, hvor City faktisk laver comebacket, hvor de vinder 3-2. Vi kender den som Aguero, vinder Premier League og så videre. Jeg er rimelig sikker på, det er den samme kamp. Og det, man glemmer bare det her. Man glemmer bare, hvor stort svin Joey Barton var den kamp, fordi der er så meget mere at snakke om. Men, tried to headbutt Vincent Kompany. Diego Costa. Diego Costa. Ja tak. Prøv at høre. Det her, det er en spiller, hvor hvis du kommer til mig og siger, at Diego Costa er det mest hadet fodspiller for time, så siger jeg, ved du hvad, det kan jeg sgu sådan set godt forstå. Han er et møgsvin på banen. Men han er en spiller. Og igen, ligesom mange af de andre, han er den der spiller, når han spiller for dit hold, så elsker du ham, fordi han gør de der ting, og det er så fedt at se. Diego Costa once said he doesn't take his work home with him. Just as well. If he did, he'd probably pull his kids' shirts and dive over the kitchen table. Costa is football's biggest wind-up merchant. Yep. He loves nothing more than getting under the skin of his opponents. Yep. Just ask Seamus Coleman. When the Everton defender scored an own goal against Chelsea in 2014,
Costa taunted him. Yep. Or you could ask Gabriel Paulista, who was once goaded into kicking out at Costa during a Chelsea v Arsenal match. This guy likes to cheat a lot, Kurt Zouma once said about Costa. Jeg elsker, din egen holdkammerat bare siger, at han snyder. Bro, han er straight up bare snyder. Han fucker med alle sammen. Zouma was one of his own teammates. Ja, præcis. Paolo Di Canio. Men altså, det er jo Costa et svin. Altså, diver, han er et svin på banen. Altså, han starter slåskampe, han er shithouse. Altså, han er forfærdelig spiller på banen, 100%. Yeah. Altså, som han som opfører sig på. Han er en fantastisk angriber. Det kan vi ikke komme ud af. When Harry Redknapp wanted to sign Paolo Di Canio for West Ham, most people thought he was mad. Di Canio had just been banned for 11 games for pushing over a referee. The Italian was seen as a loose cannon, and with good reason. Di Canio was a fiery character who never shied away from a confrontation. He was also a bit of a sulker. He once asked to be substituted when Frank Lampard took a penalty instead of him. There's also a darker reason why lots of people dislike Di Canio. The former striker admits he's a fascist who admires Italy's former dictator Benito Mussolini. Yep. He once celebrated a goal for Lazio with a Roman salute, a gesture adopted by Italian fascists in the 1900s. Ja, den er ikke god. Paolo Di Canio, den er ikke god. Altså, som sagt, han har bare de der måder, de der ting, han gør på banen, men også ude for banen. Altså, det er vitterligt det der med, for eksempel sådan som Costa, du havde ham for de ting, han gør på banen. Paolo Di Canio er lidt noget andet. Lidt ligesom med Suarez også ting uden for banen, for eksempel. Selvom det med racisme egentlig var på banen, men I ved, hvad jeg mener. Joey Barton er et bedre eksempel. Ting uden for banen. I ved, hvad jeg mener. Whatever, let's go, lad os fortsætte. Neymar's one of the most talented footballers in the world. Even his biggest haters can't deny that. True. The problem is, he's also one of the most unpopular players around today too. That's because of his antics on and off the field. Neymar's fond of a party or 10, and he makes no attempt to hide his lavish lifestyle. It's up to him what he gets up to off the pitch, but it does bring him his fair share Neymar of critics. Most of the hate is because of his attitude on the field. Neymar is a serial diver who seems to spend half the time rolling around on the floor. The Brazilian was also condemned for joining PSG in 2017. Most people thought he was taking a step down purely because of money, but that's a bit unfair. Barcelona have hardly been pulling up trees since he left. Carlos Tevez. Jeg er dog enig. Jeg synes, det er det var PSG, han skiftede til. Men jeg kan godt forstå hans tankegang. Men det er bare en, der er lidt sjov, fordi han er sådan en, hvor... Altså, jeg føler ofte, at alle har en holdning til ham. Han er sådan en, enten så synes du, han er fantastisk, eller så synes du, han er et svin. Der er ikke rigtig nogensinde midt imellem med Neymar. Det er bare min personlige take. Carlos Tevez has never been far away from controversy. He first hit the headlines when he joined West Ham in 2000. Prøv lige at overveje det her billede. Mascherano og Carlos Tevez signer for West Ham i 2006. Alan Pardew som træner. Altså, der er så meget guld ved det her billede. Jeg elsker det. Jeg elsker alt ved det. His registration was held by Media Sports Investment, and West Ham were hit with a massive fine for breaching regulations over third-party ownership. That wasn't really Tevez's fault, but he's the only one responsible for other acts that turn people against him. Det er faktisk ikke den der med, at det var sådan en tredje part, der åbenbart kom ind og styrede transferen. Okay, spændende. Say Sir Alex Ferguson wasn't best pleased when Tevez left Manchester United for Manchester City. Roberto Mancini also had problems with Tevez, who once refused to come on as a sub for Man City. The striker spent the next few months on the golf course in Argentina, while his teammates were trying to win the Premier League. Og så laver man bare et golfsving. Altså Tevez, jeg synes, han er en af de der spillere, hvor det ved ikke, jeg føler det er svært at have ham lidt et eller andet sted, I don't know, altså fordi også bare selv det der med, at han skiftede til City fra United, men prøv at høre, han spillede også for United og var god dengang. Det jeg ved ikke, jeg tror han er sådan, altså der må være United-fans dernede, som rent faktisk så ham dengang han spillede for United og var fans dengang. Hvad er jeres holdning til Tevez? Jeg synes, han er sådan lidt svært, altså fordi jeg kan egentlig godt lide Tevez. Han er jo en spiller, der bare tydeligvis bare pisse ligeglad. Og han skjuler det ikke. Jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide det. Ashley Cole. Jeg kan godt lide Tevez. Jeg kan godt lide Ashley Cole. Jeg kan godt forstå, at folk ikke kan lide ham. Was once the best left back in the world, but that didn't automatically make England fans proud of him. Cole was probably the most hated footballer in the country at one point. It all started out when he moved from Arsenal to Chelsea, earning him the new nickname of Cashley. Cole infamously said he almost crashed his car in shock when he was offered a contract by Arsenal worth only £60,000 a week. That didn't go down well with fans who earn less than that amount in a year. The left back also shot a work experience student with an air rifle. Bro, altså også bare det der med, straight up bare gå ud og være sådan lidt, prøv at høre, jeg får ikke nok penge,
Fuck ja, Arsenal. Altså, han er jo ligeglad. Det er ikke tilfældigt, at han har fået det der en kælenavn, Cashley Cole. Så skyder han Fanas. Unfortunately for the youngster, Cole's shot was on target. Emmanuel Adebayo. Vent, hvad? Cole's shot was on target. Was on target? Hvorfor har jeg aldrig hørt det her? Jeg troede bare, at det var, at han skød efter en, og så var man sådan, okay. Han har straight up ramt en. Der er noget kontekst, jeg der. Jesus, Ashley Cole, okay. Jeg tror måske, jeg tager det tilbage, og så til med, at jeg godt kan lide ham. Fuck, man. Han er lidt voldsom. Okay. Han er en god fodboldspiller. Hey. Emmanuel Adebayo. Arsenal fans used to cheer Emmanuel Adebayo's name, but when he moved to Manchester City, he turned from hero to zero. Arsenal supporters accused the striker of chasing the money. Adebayo made things much, much worse when the two teams faced each other a few weeks later. Here we go. Scoring for City, he sprinted the length of the pitch to celebrate right in front of the Arsenal fans. Adebayo fell out with countless managers, teammates and opponents during his career. At Tottenham, he was banished to the reserves by Andre Villas-Boas. Adebayo didn't endear himself to Crystal. Hvorfor ligner han low-key sådan Will I Am her? Hvorfor ligner han low-key Will I Am fra Black Eyed Peas? What the fuck? Palace fans when he joined the club in 2016. In his first press conference, he admitted he didn't know anything about Palace and would have to Google them. I mean, prøv at høre, det respekter jeg. Det respekter jeg straight up. En mand, der bare sådan lidt, du skiftede stort move til Crystal Palace. Hvad synes du? Jeg kender ikke så meget til ham. For at være helt ærlig, jeg synes det er forfriskende. Jeg synes det er fedt, han siger. Jeg kan ikke svare til, men jeg må hjem og google lidt omkring den. Altså, fordi du hører altid det der med, når en klub han er en ny spiller. Så kommer interviewet. Hvad siger du så til det skifte? Ja, men jeg er selvfølgelig meget tilfreds med mit skifte. Det er en stor klub, traditionsrig klub. Jeg glæder mig til at give alt på banen for fansene. Come on! Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft. Bare vær ærlig. Jeg kan lide det. Sorry, lige den del med Adebayo kan jeg godt lide. Jeg synes generelt bare, at Adebayo, han er en klassisk shithouse-spiller. Sådan virkelig, virkelig, altså, opsummeret, altså, han er indbegrebet af det ord, jeg leder efter, af en shithouse-spiller. Altså bare, manden har været i Real Madrid og alt muligt. City, Arsenal, Spurs, han har været over det hele, den mand. Han hygger sig. Og tydeligvis også Crystal Palace, også selvom man ikke kender skid til dem. Sol Campbell, selvfølgelig. Now, unlike some of the names on this list, Sol Campbell isn't universally hated. Nope. However, Tottenham fans probably have enough contempt for him to make up for other clubs' indifference. Yep. Campbell came through Spurs Academy and went on to captain the first team. In 2001, he decided to leave Spurs when his contract expired. Incredibly, he rocked up at the club's arch-rivals, Arsenal. It's still one of the most shocking transfers of all time. Campbell was labelled a Judas by Tottenham. Der er nice, der er en, at han har tydeligvis vandskættet en lille smule forkert. Det er tanken, der tæller. Fans, whenever he played against them. The abuse often crossed a line, though, and Campbell spoke out about some of the vile chants he had to endure. Did he regret joining Arsenal? 2 Premier League titles and 2 FA Cups suggest maybe not. Jeg tror Campbell, har det helt fint. Han har det helt fint. Det var det rigtige valg at join Arsenal. Selvfølgelig den abuse, han fik, som nok konsekvent har været noget racistisk involveret, det er selvfølgelig ikke fedt. Det kan jeg ikke stå inden for. Men at man generelt bare giver lidt tilbage til en spiller, der virkelig lidt skifter til dine rivaler, den del er fair nok i hvert fald. Bare lad os lige holde det racistiske ud af det. Wow, det var en fed compilation. 10 spillere. De 10 mest havde spillere for all time. Er der nogen, vi glemte her? Nu sidder jeg og prøver at tænke, er der nogen? Der er sikkert en masse, du kan finde på, hvis man virkelig tænker lidt over det og sådan noget der. Men jeg synes faktisk, det er en ret god liste, også fordi der er spillere på af forskellige årsager. Altså det her med, at du har en spiller, der havde, fordi han skiftede til en anden klub, både med Ashley Cole og Campbell. Du har det her med spillere, der vitterligt havde af sådan ret gode årsager, som Joey Barton, og hvem fanden havde vi ellers? De kan jo for eksempel. Så er der Neymar, der er sådan lidt kontroversiel. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Så jeg har skudt til non-stop football for at lægge den her lille, fine video sammen. Jeg er stor fan af dem, og jeg håber også, at I har været stor fan af at se med på videoen her. I hvert fald andet, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid 1000 mange gange tak, fordi at I så med det sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, sig mere. Og vi ses!